Jeg hedder Dorte Bæk Nyling, og jeg er 35 år og har været i hjemmeværnet i snart 10 år. Jeg er oversergent, og jeg er kommandodelingsfører. I det civile er jeg SFO-leder på en specialskole i Nordsjælland for børn og unge med autisme og ADHD og lignende tilgrænsende diagnoser. Jeg bruger minimum en aften om ugen i hjemmeværnet. Det er nemlig hver tirsdag, hvor vi mødes, hvor vi har uddannelse eller møder. Og derudover jamen, så bruger jeg jo også weekender eller nogle gange hele uger på kurser og uddannelse. Jamen, jeg meldte mig ind, fordi at for mig er det rigtig væsentligt, at jeg er med til at give noget til Danmark. At jeg er med til at støtte op og give noget igen. Jeg synes, hjemmeværnet er meget, meget alsidigt i forhold til, hvad det er, man får ud af at være i hjemmeværnet. Man får både et kammeratskab og et fællesskab med en masse andre. Derudover så har jeg mulighed for at få en masse uddannelse. Både sådan helt soldaterfagligt, men derudover også ledelse og personlig udvikling. En af hjemmeværnets fremtidige opgaver også er vores støtte i Kosovo. Jeg vil være frivillig, så længe jeg overhovedet har mulighed for det. Og så længe at jeg kan være så aktiv, som jeg er i dag, så vil jeg være der.